Tag ham nu, Daniel! Tag ham, Daniel! Christian, kom op i stakken igen, ikke? Venstre! Lidt noget på venstre! Det er godt arbejde, Christian, lige nu. Kom nu, gutter! Jamen, det er nok rigtig dumt. Du må ikke tage den, vel? Ja, på den side. Det er lidt unfair. Der burde have lov til at give mit knæ. Det ved jeg ikke. Nogle af spillerne. Har den fuldstændig under kontrol, og du glider, så må jeg tælle. Jeg skal bare have lidt æble. Jeg lægger det over til tasken så. Nej, jeg har fundet en flyver. Kom ind, kom ind, kom ind. Kom ud! Venstre, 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 venstre! Arbejder du som spiller herude? Højre, højre, højre! Ud, der ligger vand! Kommer så langt væk. Så må vi gerne være. Men du skal også spille, eller hvad? Nej. Jeg har ikke... Præcis. Sådan! Sådan! Dommer, Tøjnel! Hvem tager? Du tager tilbage, spiller! Ja! Sådan! Adam! Ej, det er godt! Det giver et point, gør det ikke? Ingenting. Markas. Hjælp, hjælp, Jonas! Op! Ja, sådan! Forhånd! Det spiller, spil usikkert! Forhånd! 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 Til Jonas! Sådan! Den lander 100%! Og ind igen, Koldstrup! Hvem er den frie? Kald på den! Vinder! Se helt over til højre. Så du, hvor fri han var? Lang tid før. Malle! Helt den alle. Malle! Har han nok på i skud, jeg skal hoppe? Det er jo ikke min skyld, du laver. Ej, på kastet, gutter. Det er æder med i fæsen. Undskyld, nu løber ikke. Jonas! Han var fejl på kasten. Hvem er her? 3, 2, 1. Jeg har lidt anden følelse på det her. Det var ikke nu. Kom så! Det er sjovt. Setup. Begge lander! Kom så, vi skal han frem af banen nu! Kom så, Koldstrup! Fordi det går så bliver ramt. Det er en fordel værd.
børn. Så jeg kan ringe til dem. Ja, præcis. Jeg vil se, jeg vidste ikke, om du skulle spille. Jeg tør godt, fordi... Der må kun være 7 på banen. Ja! Ned igen. Så kommer jeg ikke til at dreje eller lander, der kommer. Så er du ude og så afvender du lige til. Nogle gange kan man komme over, og så kan man, når man kommer sådan løn, sætte bagom i en stor bue, kan man skubbe handleren væk, skubbe ham op ad linjen, så man selv bliver fri til at svinge. Ellers så skal man simpelthen bare lige lure spillet, og så kan du lige vende lidt op og komme tilbage den vej. Men optimalt så skal du ikke indhænde, så skal du faktisk komme ned, og så skal du kunne cutte max tilbage, fordi ham den anden skal ikke komme så lige efter dig og cutte herned, så du ikke har tid til at reset. Fordi hvis han gør det, så han kommer for meget herned, og du alligevel fik det her, så vil han jo også være her, hvilket er et rimelig dårligt sted for ham. Han har også timet så godt forkert, hvis du ikke du skal egentlig gerne have tiden til at kunne komme ind i starten, og din ander skal også gerne fække dig af, før du kommer helt derud. Altså giv dig et fake, så ved du, jeg får den ikke her. Og så er det jo, du skal altså egentlig cutte den dybfælder. Hvad skete der der? Hvordan fik vi den? De prøvede at kaste en endsum på noget... Op! Kaster højt! Kom Jonas, det er din! Kom Jonas! Ind Jonas! Der træn kun en! Støj! Tyv op! Hej! Du står lidt for tæt på to næsten. Den der, jeg stod vel. Skal jeg stå her så? Men det er når vi har den her, eller? Jo, men så står den der også tæt på, ikke? Væk, Lars! Du skal komme væk herfra! Så kan man lige her. Kom væk! Og Nicolaj! Lars, kom væk! Kom væk! Godt taget. Væk, Jonas! Væk, Jonas! Kom nu ind på stakken! Godt svinget, Bertrand. Godt, Mikkel! Ja, det er der. Væk, Mikkel! Ja! Sådan der! Ja, den der jeg har dernede, den skal også... Er det en af dem? Nej, så er det på 4. Nej, jeg siger, det er en af dem. Ja, jamen, så er det på 4. Nej, Jonas! Både den ene og den anden Jonas har haft en. Sluk dem ned! Kom så, venner! Kom så! Den er lige derhenne på mig. Ja, lægger på! Kom så far! Kom så far! Kom så far! Kom så, far! Ja! Far fik den! Far Sådan! Sådan! Jeg er ikke sikker på. Og vi er der. Ja, nu skal vi lige se der, hvad de laver. Vi kan bare tage det 20 minutter efter KSK. Det er det som pigerne, der lige har en kamps pause, så skal de spille på den samme modstander igen. Nu må jeg ikke. Øj, godt det lyder. Oliver, dyb på ham. Swing! Kom Oliver! Drenge, ud af banen. Der er to, der lever dyb! Yes! Nice. Godt i passe der. Lige ned. Kom så, Adam. Så gas. Der er problem. Det er der, hvor at både dig og Nicolas i fri og løber ind det samme sted. Præcis, det er dumt. Og der er ikke nogen, der... Altså, så tør han ikke kaste den til jer. Nej, og det er klart. Det er... Ja, det er sgu kigge over spilleren der. Det er... Der er ikke noget. Kom over til Jonas. Hey, Mikkel! Jonas! Kom back, Jonas. Mikkel!
Godt der. Kom nu! Nå, nej, nu har jeg lige... Malte! No line! Tak! Godt dækket, Malte! Spil den! Igen! Stak den op! Forhånd! Jonas! Næste! I får langt væk, gutter! Forhånd! Kom! Han spiller lige. I må ikke sådan helt der bag. Kom nu! Lasse! Er du blevet meget våd? Ja. Godt, du kan klare det. Ja! Nej! For helvede! Delete. Næste! Tættere på! Kom så, Adam! Uld! Derovre! Det ved Jonas! Skal der være noget? 2, 3, 4, 5, 6. Swing! Kom så, Daniel, nu skal der arbejdes! Yeah! Hej, Jonas! Zakas! Kom så, Jonathan! Der var et tøj. Jo, Esben har også på det her hold. Og så ind igen. Godt, Jonas! Nej, nu er Esben over. Tag kiksen. Ind med Trang! Med Trang, kom ind! De lavede lidt, de trak fra i starten, så er det været lige, så er det været Så er der en vinder! Nej, det er fedt. Undskyld! Fuck!
Jamen, det er sådan, så kan du også uploade det til sådan en hjemmeside. Så får du og så kan du se sådan, hvis du har haft 9 for eksempel hele dagen, så kan der stå formelt. Og så kan du se, at det er færdigt, at det er lavet, så kan du se, at det er